Velkommen til CNC video 5. Jeg skal lave nogle små øvelser. Omfræsning, helikalfræsning, en lommefræsning og udfræsning af et aflangt hul. Starter programmet. Vi flytter de her sammen, så de ligger sammen. Sådan der. Så ligger de ved siden af hinanden. Sådan. Vi går ind i vores mappe her. Og i del UNV 3 vejledende instruktioner, CNC, parater til øvelser, henter vi trekanten. Laver en drag and drop, sådan der. Ret fuldkommen OK. Sådan her. Ctrl A til zoom alt. Nulpunktet ligger pt her i midten. Flytter vi på plads med Solid Utilities og Auto Indret Part. Så ligger det nederste hjørne, og vi laver lige omslutningen. Tryk på Ctrl A igen. Sådan. Nu ligger den det rigtige sted, synes jeg. Vi laver udtrække. Starter med at udtrække konturerne. Kortertolerancen sættes til 0,01. Okay. Nu er der udtrukket hullet og omkredsen. Vi går ind og siger kontur omkring valgte flader. OK. Til bunden af den og bunden af det aflange hul der. Sådan. Og højre klik. Så kan vi lige prøve at gå ind i lagene og slukke for den tydelige den. Sådan her. Nu har vi omkredsen, og vi kan også. Den beder om sæt for bund. De er allerede afsat, så derfor højre klikker vi, og sæt for top er også afsat, så højre klikker vi igen. Så kan vi dreje og se, når vi har to dybder i og et gennemgående hul heroppe. Værktøjsretninger ved at højre klikke på skærmen og trykke på 3D. Kan vi se, at den ligger udvendigt på trekanten, indvendigt på det gennemgående hul. Den ligger udvendigt på denne her og udvendigt på det aflange hul. Det skal vi have rettet. Gå ind i maskinen, værktøjsretning. Indvendig fræsning mod uret og indvendig, og startpunktet på lommen siger vi nej til. Og på den anden, på det aflange hul, der siger vi, at vi vil have stimmel. Det gør vi hjælp af det midtpunktet. 7. Lyntasten. Der. Nu ligger startpunktet herinde på midten. Og luk. Sådan der. Drejer lige rundt. Sådan her. Vi starter med at omfræse emnet med et skrubværktøj. Maskinen og vælge værktøj. Vi vælger et skrubværktøj. Det kunne for eksempel være skrub 24. Værktøj nummer 1. Sætter den på skærmen. Vi laver en skrubsletspånd. Vi bruger autosæt og udvalgte. Under generelt bruger vi maskinkompensering, og vi kompenserer på ilgangs til og frakørsel. Dybde og skær. Standardhøjden 20. 5. Sletspånden sætter vi til -2, så går den 2 mm gennem emnet. Vi bruger ikke helikal her, og sætter dybt på gang til 0, altså fuld. Vejningsdata. Vi sætter lige en sletspånd på 2 mm. Ind- og udløb. Bruger vores standard. Henter lige standarden. Begge 2245. Og under værktøjsdataene skal vi lige justere værktøjsomdrejninger til 20.000, så vi ikke bruger maskinens max. Okay. Og venstre klikker på den her. Sådan. Højre klikker. Så lægger den en værktøjsbane på. Udvendigt. Den skal også slettes. Vi går ind i operationer. Klikker på operationen her, og så kopierer vi operationen. Den klikker vi på, og lige flytter den tal ned, så bliver en operation for sig selv. Højre klikker og redigerer. Vi skifter værktøj. Finder et passende sletværktøj, for eksempel en 20 mm. Dobbeltklikker på den og sætter den på skærmen. Dybde og skær, det er det samme.
Bearbejdningsdata skal sletsporen sættes til 0. En ulykke det samme, og værktøjets data er OK. Sådan her. OK. Har vi 2 forskellige operationer. Vi skal også have skrubbet det gennemgående hul ud. Vi går ind i skrubfræsningen og højreklikker på den, og så vælger vi værktøjet igen. Sæt det på. Så laver vi en ny skrubfletspor. Vi bruger autosæt og udvalgte. Generelt står korrekt. Dybde og skær 20,5-2. Her vil vi dog bruge helikælfræsning. Sætter dybden per omgang til 8. Ved beregningsdata har vi stadigvæk sletsporen 2. Ind- og udløb. Vi kan muligvis blive nødt til at reducere vores indudløb. Det kommer vi lige tilbage til om lidt. Sådan der. Jeg skal lige omstillet. Sådan der. OK. Klikker på cirklen her. Højre klikker. Ja, den kommer med en fejl. Siger vi ja og ja. Højre klikker på skærmen og drejer den rundt. Så kan man se starten og slutningen af vores ind- og udløb. De ligger uden for bearbejdningscirklen. Det skal vi have flyttet indenfor. Ved at højre klikke her kan vi redigere ind- og udløbet. Og vi kan justere det ned til ind og justere den her op til 90, så den kommer mere lige på. Det kopierer vi over til udløbet. Sådan her. OK. Sådan. Det var bedre. Nu ligger både start og slut inden for bearbejdningscirklen. Vi skal også have den skrubbet, eller slettet. Kopiere operationen igen. Den ligger der. Flytter ned som operation for sig selv. Højre klikker og rediger. Skifter værktøjet til sletværktøjet. Sådan der. Slet 20, dybde og skær. Sletten vil vi ikke køre helikalt. Vi vil køre helt igennem, så man får en lige kant hele vejen ned. Bearbejdningsdata nedsættes sletsporen til 0. Og ind- og udløb som før. Sådan her. OK. Sådan. Rent bearbejdningsmæssigt vil det være mere formålstjenligt at få de 2 skrubninger lige efter hinanden. Derfor tager vi lige og klikker på operation 3. Flytter den op, så vi får de 2 skrubninger lige efter hinanden. Inden vi laver en simulation, så skal vi have lagt materiale på. Under 3D, hvor vi kalkulerer materialet. Den finder selv top og bund, og vi ignorerer værktøjsbanerne. OK. Så lægger der så et materiale på, der svarer til volumet. I solid simulation. Trykker på play. Sådan. Skrubbes og skubbes og slettes og slettes. Sådan. Her kan man trykke på luk simulationen, så bibeholder den sin placering herovre. Sådan. Vi skal have lavet lommen. Vi vil bruge sletværktøjet til det. Vælger lige værktøjet igen. Og så går vi ind i maskinen og vælger en lommefræsning. Vi bruger autosæt og udvalgte. Generelt skal den stå på kontur fuldt indefra. Dybde og skær. Maks dybde per skæring sætter vi til 12. Sådan. Bearbejdningsdata 0 og 10. Det lyder rimeligt. Det er halvdelen af diameteren. Og ingen overlap her. Sådan der. OK. Venstre klikker, til den bliver blå, og højre klikker. Sådan der. Det lille aflange hul her kender vi ikke umiddelbart størrelsen på, så vi ved ikke, hvor stort et værktøj der kan være. Så vi måler det lige, går ind i CAD, siger målsætning, siger langs med linjen. OK. Så tager vi lige endepunktet ved at bruge F6 af enden der og til F6 der. Så får vi den information, at det er der 10 mm. Jeg trykker på Escape
par gange. Trykker på annullér. Sådan. Vi går ind i maskinen og vælger et værktøj, som er en anelse mindre end dette. For eksempel et 8 mm. Vi bruger en skrub-slet-spån. Vi bruger autosæt og udvalg dem. Det er et 8 mm værktøj her. Dybdeopskær 20-2, den sætter vi slet i bunden til 0. Dybden per gang sætter vi til 5, og vi vil køre den helkabelt. Erfaringsdata, slitspån sættes til 0. Og ind- og udløb. Ind- og udløbet kan også her være lidt svært at få til at lægge inden for linjen. Vi prøver lige at sætte det ned til 1.2 og for eksempel 15 grader. Kopier det over. Okay. Så skal vi se værktøjsdataen. Sætter lige omdrejningstal ned til 20. Okay. Og venstre klikker på den, og højre klikker. Sådan. Det ser ud til at være korrekt. Og det er lidt tættere på. Jo. Værktøjs ind- og udløb ligger imellem de to linjer, så der ikke bliver en markering. Sådan. Og jeg er vi. Nej, vi går lige i solid simulation, undskyld. Og siger play. Tjekker lige. Den skrubber den. Skrubber. Sletter udvendigt. Sletter hullet. Laver lommen. Så laver den til udfræsning. Sådan der. Så er vi færdige.